dyreparken jo. Ej, jeg tager ikke sådan set hele vejen med til dyreparken. Jo, det tager kun. Nej, det gør der jeg går altså kun. I never take anything for granted. Only a fool maybe takes things for granted. Just because it's here today, it can be gone tomorrow. And that's one. Så sidder vi her med skovtur. Ej, hvor er det hyggeligt. Det er dejligt, at naturen fortsætter sin gang med parring og fødning. Jeg synes, det er rigtig rart at være ude.